Der er mange unge, som går rundt og tror, at det er de eneste, der stadigvæk er jomfruer. Line er en af dem. Men passer Lines tanker med, hvordan andre har oplevet den første gang? Jeg føler mig lidt ensom nogle gange. Mine venner snakker tit om deres sexliv, og når jeg så ikke har nogen erfaring med alt sådan noget, så føler jeg mig rimelig meget udenfor. Det er næsten ligesom altid at komme for sent til forfriskning, når der er kage. Er jeg den eneste, der har det sådan? Gennemsnitsalderen for, hvornår mænd og kvinder har deres seksuelle debut, har ændret sig med tiden. Før 2. verdenskrig var gennemsnitsalderen for mænd 19-20 år, hvor den for mænd født i 1950'erne og frem er faldet til 16-17 år. Debutalderen for kvinder i samme periode er faldet fra 18-21 år til samme niveau som for mændene til 16-17 år. Vi har spurgt Line Rasniak, hvad hun tænker om den første gang. Jeg tænker, at den første gang, det er noget rigtig specielt og noget sådan meget vigtigt, som man ligesom vil kunne tænke tilbage på lang tid fremover. Altså det er noget helt specielt, fordi man tager ligesom hul på noget nyt. Altså jeg forestiller mig, at sådan rigtig, rigtig mange af dem på min egen alder, de har haft deres første gang. Fordi der er rigtig mange, som ligesom går og snakker om, hvem de har været sammen med og sådan noget. Så jeg tænker, at rigtig mange har været sammen med nogen. Og jeg føler mig faktisk meget alene, fordi jeg synes helt, det er pinligt at sige, at man ikke har været sammen med nogen. Fordi at det er så unormalt. Jeg var i Malling, en lille by uden for Aarhus, og så var det, jeg drak mig stang Bacardi, mildt sagt. Og så var det så, at der kom en venner op til mig, og han snakkede så engelsk til mig. Så jeg slog automatisk over i engelsk. Resten af aftenen sagde det engelsk, og jeg fandt den her pige, og så gik jeg så hjem til hende, og jeg har så åbenbart snakket med hendes forældre. Så har vi så åbenbart haft sex i løbet af natten, og så om morgenen, så vågnede jeg nøgen ved siden af hende, lidt halvakavet. Så vi går ud og spiser morgenmad, og jeg snakker stadig engelsk, fordi det faldt mig ind, og så lige pludselig spørger jeg efter smøret, og de siger på dansk, og så bliver helt vildt overrasket. Jeg går så ud af hoveddøren, når jeg skal hjem, og så opdager jeg inde i Aarhus Midtby. Den første gang er i mange tilfælde noget overvurderet fis, som mange tit ikke husker eller har oplevet i påvirket tilstand. Den opleves meget forskelligt og nuanceret fra person til person, men i næsten alle tilfælde bliver der sat høje forventninger inden i forhold til udfaldet. La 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 la.